der hed Bolkestein. Han fik til opgave at udarbejde et såkaldt servicedirektiv om de virksomheder, der leverer service til andre EU-lande. Da Bolkestein han fremlagde sit direktiv, så kom det ikke til at hedde Bolkestein-direktivet. Det kom til at hedde Frankenstein-direktivet. Man udtaler mit navn, som om jeg var den afskyelige snemand, jamrede den stakkels kommissær. Og det var han sådan set også. Så hvordan var det, han havde lavet sit direktivforslag? Jo, han havde simpelthen skrevet rundt til arbejdsgiverne, og så havde han spurgt dem om, hvad er det, der gør besværligt at levere serviceydelser i andre lande? Og der var selvfølgelig meget galt. Tænk at komme til et andet land for at score profitten, og så skal man bruge tid på at sætte sig ind i regler og overenskomster i det land, hvor besværligt, væk med den slags byråkrati, krævede arbejdsgiverne. Som herren befaler, dør hunden. Den afskyelige snemand foreslog et direktiv, som groft sagt betød, at for eksempel et græsk firma kunne levere serviceydelser i Sverige til græske lønninger under græske arbejdsforhold, uden ret for svenske fagforeninger til at forsøge at forbedre forholdene for de ansatte, og uden at de svenske myndigheder havde ret til at kontrollere, om firmaet rent faktisk overholdt de græske regler. Det skulle selvfølgelig være op til de græske myndigheder, så kan man jo overveje, hvor tit de kom til Sverige, men det var ideen. Et oprindelsesprincip skulle råde. Oprindelseslandsprincip, hvor servicevirksomheder på arbejde i andre EU-lande skulle følge de regler, som galt i deres eget land. Der skulle kort sagt være frit slag for social dumping. Efter store mobiliseringer fra den europæiske fagbevægelse, så lykkedes det at fjerne henvisningen til oprindelseslandsprincippet. Men det lykkedes ikke at få et værtslandsprincip igennem. Værtsbuerne har været med os. Det er det ikke rigtigt i dag, men prøv at se op. Jeg tror, det er første gang i det her byggeri, at der har været en fagforeningsforening inde på det her. Så kan vi give dem en hånd? Der er en anden lille detalje, som vi skal have fat i, og det vi vil faktisk gerne benytte lejlighed. Det er til at takke alle beboerne her omkring. Det slår mig ihjel. Jeg venter.